Hej alle sammen, og i dag skal vi lave en kort lille video om amerikansk slik. Vi har Lasse med på kanalen i dag. Og det er bare en lille udskifter for Marco. Så når Marco ikke er her, så er Lasse. Kommer jeg. Ja. Og jeg er her jo normalt også, det er bare fordi jeg bare har... Men I må undskylde, det er ikke kun er amerikansk slik. Der er lige noget her, bare lidt Haribo. Det er noget nyt Haribo, der er lige kommet. Ja. Så lad os bare komme i gang. Det så bare sjovt ud, og der er også lidt amerikansk slik. Det er bare fordi, vi skulle have lidt mere. Vi har også dronningmanden, men det kommer altså ikke med i videoen. Og så har vi Reese's. Hvorfor skulle det? Ja. Men ja, lad os bare komme i gang. Ja, her der har vi så Reese's. Dem starter vi med. Vi prøver lige at tænde den. Ja. Der lige den op. Tak. Det er der lige filmer. Så. Ja, det er lidt dårligt, hvis den ryster lidt. Men sådan ser den ud, og den er... Sådan ser den ud bare. Og den dufter af peanut butter. Vi prøver. Det er fandme også godt. Smager bare den smager godt. Sådan noget jordnødsmærkeligt ind. Det ser sådan her ud i indpakningen. Så vi købte den, så er jeg får en kigger. Det er ikke så dyrt. Det er peanut butter. Det er sjovt. Ja. Færre synke. Det smager godt. Meget fedtet. Det er nok også fordi jeg ikke kom på papir, ligesom jeg. Så har vi det med. Nu skal vi have noget andet. Det forklarer jeg. Det forklarer Lasse. Det var ham, der fandt. Det er noget nyt Haribo, hvor man kan lave sin egen lille cupcake. Og her om bagved, der kan man se sådan Varianter. forskellige varianter og smag. Det er lidt, måske lidt utidligt, men... Man kan lave sin egen lille cupcake med dem. Det har vi aldrig prøvet. Jeg så dem i dag. Det er faktisk pisse nyt for os, så ja, dem vil vi bare gerne smage. Det er nyt. Som super Nå. duper. Og tak fordi I vil se videoen, når I kommer herind. Og husk at like og subscribe. Men vi skal sgu da lige smage dem. Ja. Kom. Helvedes ikke. Jeg Slutter ikke nu. Ej, der er... Og så noget, det siger man til sidst. Så det må vi lade. Nej, Og men... hvis der er noget, vi kan gøre bedre, så skriv det endelig i kommentaren. Eller hvis der er noget, I gerne vil se, vi skal lave. Okay, vi tager dem. Jeg tænker, at vi samler... Vi klipper lige i det, fordi vi skal lige lave vores egen cupcake. Så hej. Hej. Sådan her ser de ud. Vi viser lige alle vores. Cupcakes, mand. Så Vi skal lige sige, hvad de har lavet ud af. Den er den her strawberry og sådan noget lys her. Hvad fanden er det? Shit. Lemon. Ja, Det er lemon. din er lemon, så bund. Og så har jeg en brun karamel. Karamelbund. Og, Nej, det er karamelcookie. Ja, og så en kirsebær. Og min, Så og min det den skal er, vi se, hvad smager. min er blåbær. Så Ja. vi prøver. Jeg kan godt lide min. Det smager godt. Ja. Det er... Må jeg lige se posen igen? Det har jeg brugt, der har lavet den. Så. der er en cupcake på. Hej alle sammen. Og nu smager vi lige noget Haribo. Eller det var bare det der for sidst, vi lige smagte nu. Men Nej, okay, den er måske lidt lidt frø. Haribo. det er sour. Eller ja, det er svært at se, fordi det... Ja, altså, det står der også på. Fruit Ja. chat. Det er sådan lidt svært. Vi prøver at vælge en ting. Okay. Så Lasse han vælger nu. Så er bare en ting. Lasse vis nu. Det er en, ja. Se en salsen, hvad så? What Prøver. the fuck? Vi skal tage en. Kan du lige hive den af? Vi skal tage en forskellig hver. Jeg prøver sådan sådan en hjerte her. Klikker. Skal vi sige? Med citrusmag. Hvad er din? Min er med sådan. Green apple. Love. Bare smag. Nej. Hvor man kan få hashtag i den, mand. Kan man få hashtag? Nej, man kan nej. Det er bare for sjovt. Jeg kan bare hashtag ud. Okay. Vi spiser lige en mere. 2 mere. Den er ikke lidt lakrids. Smager godt. Den er ret kredsen over lidt lakrids. Så kan jeg virkelig ikke klare det. Ja, men nu se. Ja, kan I se dem? Stikker på det? Ordentlig gode. Det er godt lide. Kan jeg sgu lidt. Nå, nu til det andet amerikanske lidt. Det er amerikansk. Det er Så har vi ved vores pligt. Så vi oplever vi. Okay, vi er i gang. Vi smager en. en brun. Og der er også noget peanut butter i. Ja, vi prøver, fordi de bliver smeltet. Der er godt.
Undskyld, nogle problemer, jeg skulle lige sætte den til rette, så det bliver som at sige. Det smager jo ikke særlig godt. Ja, godt lide. Nu kan jeg ikke lide perfekt. Fy for helvede. Jeg er heller ikke særlig meget til peanut butter. Det er jeg heller ikke. Jeg kan ikke lide peanut butter. Men Den hvide er bedre. Det var alt, hvad vi havde for i dag. Nej, har vi ikke noget mere? Vi har sgu den hvide. Nå jo, det var det. Det var vist alt for i dag. Og husk nu, det er de fucking sjove at fumle lidt rundt med. Der kan man lave sin egen cupcake. Prøv det. Og de her, som altid, surt slik er det bedste. Hvis man er til sur til, så Ja, så det helst. det er volumen 2. Det er ikke særlig surt. Det er den i 4,5 af. Men det er fint nok. Men Det er okay. Ses. Vi skal seriøst finde på en afslutning til introen. Husk at subscribe og alt det der. Håber I husk kan at lide subscribe, videoen. like og ja. Abonner. Og Ja, det er del det vores samme som videoer. subscribe. Og husk nu at skrive i kommentarerne, hvis der er noget, vi skal lave anden gang. Ja, Vi godt gør bedre. vores bedste i hvert fald. I skal bare ikke regne med, at vi er så gode, fordi vi er helt nye til det her. Og lige nu der er magter vi ikke lige gå hjem, så vi er bare så bare Og lige over. Reese's nede i Netto, det Så er hvis I til kører, 10'er. så hvis I kan, men I kan køre, men I kan jo høre biler, der hele tiden kom. Så tænker jeg, hvorfor fuck kan I det? Det er fordi, vi er ved en tankstation. Det var bare skygge, og det var godt vejr, at vi gad ikke gå hjem. Så. Det er derfor, vi sidder faktisk på en tankstation lige nu. I kan faktisk se den. Vi er lige bare bunter. Rent faktisk, så bare lige har fået råd til noget mad. Ja. Så har vi også Helvede med, jeg fik en stik i røven. Der er altså en tilbage, den deler vi alle sammen, så. Nej, jeg skal sgu ikke have noget af det der lort. Skal jeg ikke? Ej, kan I Okay, ikke lide det? jo, okay, så deler vi den Lasse. Ja, det smager Det- godt. De det- hvide, de er gode. Ja. Shit. Jeg fik ikke gås ud af Det var alt for i dag. Hvordan? Vi ses i næste Hej, video. hej. I næste video. Adieu. Sådan. Sig noget. Bøh.